Således står der skrevet i Det Gamle Testamente, da Gud havde skabt himlen og jorden, havet, solen, månen og stjernerne, planterne og dyrene, sagde han, lad os skabe mennesker i vort billede, så de ligner os. De skal herske over havets fisk, himlens fugle, kvæget og alle de vilde dyr og alle krybdyr, der kryber på jorden. Gud skabte mennesket i sit billede. I Guds billede skabte han det. Som mand og kvinde skabte han dem, og Gud velsignede. Så tilsvarer jeg dig, Søren Petersen, vil du have Henriette Christine Aurora Risgaard Christensen som bostadsstor til din ægtehustru. Vil du elske og ære hende og leve med hende, både i medgang og modgang, i hvad lykke Gud den almægtige vil tilskikke jer, som en ægte mand bør leve med sin ægtehustru indtil døden skiller jer ad. Ja. Lige så tilspørger jeg dig, Henriette Christine Aurora Risgaard Christensen. Vil du have Søren Petersen som bostadsstor til din ægtemand? Ja. Vil du elske og ære ham og leve med ham, både i medgang og modgang, i hvad lykke Gud den almægtige vil tilskikke jer, som en ægte hustru bør leve med sin ægtemand indtil døden skiller jer ad? Ja. Så giv hinanden hånd for det. Eftersom I forud har lovet hinanden at ville leve sammen i ægteskab, og nu har bekræftet dette for Gud og for os, som er her til stede, og givet hinanden hånd derpå, så forkynder jeg jer nu at være rette ægtefolk både for Gud og mennesker.